Hej og velkommen til Du er en fræk en. Ja, hej. Hvad hedder du? Og jeg hedder Vanilla. Og jeg hedder Linnea. Og vi er i en tennis sport. Held. Take a picture. Det gik måske for hurtigt. Ej, den er gang stille. Ej, det er det bare. Derfor man har en iPhone. Det er sjovt. Skal vi danse? Lad os danse. Du tog mig ind til billedet. Lad os danse til publikum. Kom så. Ej. Hej. Skal vi? Hej. Med dig. Scooby-Dooby-Doo. Okay, godt. Ja. Hej. Der er pauseklov. Du er en fræk en. Jeg kommer til at slå. Altid slå en pil i det, okay? Jeg kommer til at... Ja, det lyder det. Jeg kommer til at slå den lige der, ikke? Det er så godt. Er du klar på 8, det gør? Ja. Lad os snakke om din fremtid. Men fremtid, man kan ikke se mig. Det er min fremtid. Den ser bare sort ud. Nå, okay. Du er lige så blank. Sådan et påskeæg. En påske. Det er dårligt, det er sådan en ting. Ej, seriøst, Linnea. Er du klar, hvor ondt det gjorde? Prøv at se. Det føles som om det er helt fladt nu. Seriøst. Okay, godt. Har det ikke altid været det? Det er ikke lige så meget som dig, så det ikke er flad som bundkage. Okay. Jeg har det mindste noget. Har du set det sige? Du er en fræk en. Har du ikke? Jo. Husk, den er kommet på YouTube. Ja, jeg ved det godt. Det kan stadig rigtig ondt. Ja, det der er en klon af Kaja. Jeg har godt nok grimt der sidder ned på at se, at det er en klon af Kaja. Sådan har jeg det også. Ej, hedder hun Kaja? Ja, Kaja. Nå, okay. Mit hår er grimt. Altid. Og vi begge har et nummer, så hvis I vil sige noget, vi skal lave en eller anden dag, vi kan gøre alt, ikke? Så send til... Nej, skriv det i kommentarer på videoen. Nej, for jeg gider sgu ikke læse alle kommentarer. Okay. Det er sådan nederen at læse. Hun er en læsehest. Nå, okay. Det er hun så ikke. Det er et grimt hår, jeg har. Du skal ikke tænke på det. Kan ikke lade være, seriøst. Er det dig, der er hovedpersonen, eller hvad? Nej. Ja, du starter med at sige din nummer. Nej, det skulle ikke sige min nummer. Det gider jeg ikke. Du er en frække. Du er en frække. Du sagde det lidt før mig. Bitch. Det ved jeg ikke. Lol. Igen? Gæster igen? Igen, man, han er gæster hele tiden. Lort. Nej, det skriver du ikke. Lort, han er gæster hele tiden. Det er du far. Og hvem er så ham? Børge. Det er Prop og Bertha. De er gæster i aften. Eller Prop har gæster, og Børge har altså også. Det kommer på YouTube, det her. Jeg kan se. Kan I det her? Nej. Det er hårdt det her. Sådan der. Og mine hænder var heroppe. Ej, de var faktisk på bordet. De var faktisk lige her, imens jeg gjorde det. Du var godt her. Jeg gør det ikke, det er dig, der gør det. Ja, skal vi lige tage en om det? Ja. Den blev lidt dårlig. Nej, ikke kryds.